der gør jeg til den bedste arbejdsplads i mine øjne, det er helt sikkert borgerne. Jeg er inspireret af borgerne, og jeg er motiveret af borgerne til at komme på arbejde hver eneste dag. Vi er alle sammen en del af fællesskabet, alle, og det er lige fra ledere til kontorer til gulvarbejdere til borgere. Det er mega fedt, hele den der stemning, der er i huset, når man kommer ind. Der er sådan en kæmpe tillid til en som menneske og fagperson, og ledelsen tror på, at vi som personale besidder de kompetencer, der skal til at løse vores fornemste opgave. Og så er der selvfølgelig en masse ledelsesmæssige og pædagogiske overvejelser, som jeg også kunne komme ind på, som gør, at det er mega fedt her. Altså alt kan prøves af, der er ikke nogen faste rammer, der er selvfølgelig nogle hjørneflag, som vi alle sammen er blevet enige om og er draget med ind i beslutningerne om, hvordan det skal køre her. Så jeg vil våge at påstå, at selvom der er over 100 ansatte og 400 borgere, så har alle en stemme i, hvorfor JAK er Danmarks bedste. Jeg skulle lige til at sige verdens bedste. Danmarks bedste arbejdsplads. Jamen det giver mig, det er helt sikkert en eller anden lyst til at stoppe om morgenen. Altså, jeg har været her i rigtig mange år, og jeg har en lyst til at gå på arbejde hver dag, når jeg vågner om morgenen. Så på den måde er det det mest fantastiske og inspirerende miljø at komme i. Jeg er stolt. Det gør mig modig. Det gør mig. Jeg får lyst til at gøre endnu mere vildt, endnu mere fedt. Men allermest vil jeg håbe, at det her kan bidrage til, at der vil være kommet nogen og spørge os, hvad fanden er det, vi gør? Hvad er det, der gør det, der er så fedt? Og vi kunne inspirere andre. For det, vi formår her, uden at skulle sige floskler, men det er et eller andet med, at med færre ressourcer har vi alligevel formået at skabe en arbejdsplads, som sparker røv.